Mange mennesker føler sig draget af ikoner. I Danmark har vi en så dygtig ikonmaler, at hun laver ikoner til Grækenland. På det tidspunkt, jeg talte med Charlotte Webenaar Petersen, udstillede hun i Marmorkirken oppe i den hvide rundgang under kuplen. Charlotte, du sidder heroppe i Marmorkirken og maler ikoner. Hvordan er du kommet til det? Altså det er sådan set en lang historie, fordi at første gang jeg faldt for ikoner, var jeg lige efter min konfirmation, der rejste til Grækenland med mine forældre og min familie og så de første ikoner. Og der slog det mig dengang, det vil jeg gerne lære en dag. Men det er jo ikke sådan lige at finde en ikonlærer i Danmark, og jeg skulle jo også så mange andre ting i mit liv. Så for cirka 10 år siden så jeg en ikon, der blev malet her i Danmark. Gennem min stedsøns kæreste, som havde malet en ikon i Danmark. Og jeg spurgte hende selvfølgelig, hvor har du malet den henne? Og den har hun så malet på en højskole i Danmark. Og jeg synes, at det ville jeg gerne. Så tænkte jeg, der kan jeg jo starte. Så jeg tog afsted på den her højskole, som i øvrigt blev lukket, og måtte vende tilbage igen. Så det var mit første skridt ind i ikonernes verden. Det var et tabt højskolegebyr. Og det minder rigtig meget om vejen ind til ikonernes verden. At man må give noget for at modtage. Altså, der skal ligesom være en ofring på en eller anden måde. Men den korte version af det, jeg mødte læreren her, og jeg var på et ikonkursus. Lige efter det, og den ikon, jeg malede der havde jeg sådan et syn om natten, hvor jeg malede ikonen, og så, det var transfigurationen eller forklarelsen på bjerget, og så ud af det her bjerg, der kom en lille munk gående, helt levende, og siger, at drøm, dig har der ikke malet. Og lige efter det, så blev jeg ringet op af en mand, som arrangerer kurser med en munk fra Athos, som er ikonmaler, eller ikonograf hedder det. Han hedder Fader Gregorius, og han spurgte mig, om jeg ville med. Og sagde jeg selvfølgelig. Og så er historien nok, at når eleven er parat, så kommer læreren, eller hvordan det nu er. Ikke? Så ham har jeg været i lære hos lige siden. Jeg spurgte ham også, da jeg mødte ham, om han troede, jeg havde evner til det. Og det var sådan lidt sjov historie, fordi i starten, da jeg malede hos Fader Gregorius, så var det sådan, at han kom hen og sagde, han taler engelsk, så sagde han, Tildergarden. Og det var sådan ensbetydende med, at altså, det var virkelig sådan, nej, ikke? Det jeg lavede i starten. Men jeg brændte for det, og jeg ville lære det. Og jeg kunne godt se, når han sad og malede, at der var noget helt særligt. Man kunne kalde det en teknik, men man kunne også kalde det et mysterium, han gik ind i. Og det var så tiltrækkende for mig. Så jeg, efter de her dage, når jeg havde været sammen med ham 8 dage ad gangen, så hjem og male. Og efterhånden så begyndte jeg at lære det. For jeg kunne høre på ham, at som årene gik, så pludselig så sagde han university class. Altså jeg var kommet i universitetsklassen nu. Nå. Det betød, at nu var jeg altså gået fra børnehavestadiet til altså lidt dygtigere. Ikke? Ja. Og det er selvfølgelig en lang vej, fordi der er både en indre vej i ikonerne, som er fortrinsvis i Jesusbøn, som man som ikonograf skal forbinde sig med. Men også det, der er bag ikonerne. Og så er der også hele teknikken, som jo er meget vanskelig at mestre. Her der kan vi jo så se opbygningen af, hvordan vi starter en ikon. Altså hvor vi har lagt guldet, og så har lagt bunden af ikonen, som vi kalder dybet eller mørket. Og det er jo meget stramt tegnet op, som altid illustrerer ikonerne, at de er stramt, og det er præcist og lydigt. Så går vi over til den første lysning, som er i ikonen. Vi begynder at lægge linjerne på dragten, så vi kan se folderne, og begynder langsomt at lysne ansigterne, altså inkarnatet. Og så efterhånden bevæger os op til den tredje lysning, hvor vi kan se endnu mere lys begynde at stråle i ikonen,
til vi begynder at bringe den op til det fjerde lys og højlyset, hvor ikonen så er færdig, og vi får alle de fine border på, og bogstaverne, som er det vigtige, og her korset, så vi ved, det er Jesus Kristus, vi har med at gøre. Hvorfor har du den stok der, når du sidder og maler? Så det er det, man kalder en malestok, og den bruger vi simpelthen til at hvile hånden på, når du skal lave, for eksempel, som du kan se på dragterne her, eller Kristus dragte her, lange, lige linjer, og din hånd skal være sikker. Det nytter ikke, at vi laver rystelser, fordi det lys, du kan se på ikonen, er nådens lys, der kommer ind, og det skaber stråler fra Gud ind i ikonen. Så det er altså simpelthen en malestok. Det bruger man også i oliemaleri. Eller hvis du arbejder i kirker og maler fresko, så har du også en malestok. Fordi jeg skulle sidde sådan her, så min hånd begynder at ryste på grund af spænding af skulderen. Hvad er det, du maler med? Er det oliemaling? Nej, vi maler, altså det jeg maler med, som er den gamle tradition, det er æg. Og det betyder en blomme fra ægget, så vi tager viden fra. Viden betyder sjælen, og blommen her betyder ånd. Så vi maler med ånd i ikonernes verden. Men æg har jo også et fedtstof. Så det er det, man har brugt for gammel tid som baggrund. Og så putter vi lidt eddike i, måske lidt hvidløg, nogle putter lidt vodka i. Og så har jeg så fine pigmenter, som vi finder rundt omkring på jorden til at blande farven op med. Det her så er en Kristus Pantokrator-ikon, som også har sin oprindelse fra Athos. Og det er jo sådan en rigtig, det vi kalder en klassisk ikon, hvor vi ser korset, som er aller vigtigste ikon. Det er det, der minder os om, hvad det er, hvilken vej vi skal gå. Det er jo korsvejen til opstandelsen, altså Jesus liv. Og korset her betyder, jeg er væren, eller jeg er nærværende, eller jeg er guddommelig. Og Kristus minder os jo om, at han har den her dobbelte natur, både menneskelig og guddommelig. Så er der velsignelseshånden igen, som vi kan se på den her ikon, som altid er ved Jesus, at han velsigner. Og når vi har tommelfingeren og ringfingeren samlet her, så betyder det alfa og omega. Og samtidig kan vi se de 3 fingre op her, som er sådan lidt sjov, fordi rent fysisk kan man næsten ikke sætte sine hænder på den måde. Det betyder treenigheden af Fader, Søn og Helligånden. Og samtidig betyder de 2 fingre, der mødes, også den dobbelte natur. Og korset, der har vi også den dobbelte natur, de 2 linjer, som betyder, at Jesus Kristus hjælper os til at forstå, at vi både er menneskelig natur og guddommelig natur, og vi skal forbinde det med hinanden. Og det er jo det, der er vejen, så vi bliver et helt menneske, eller et fuldkommen menneske. Og så har Jesus også Bibelen i hånden, som jo er vigtig. Og nogle gange kan vi se, at den er lukket, og den er dekoreret med fine perler. Perler her i ikonernes verden betyder Kristus, perlen. Og samtidig med dekoreret med rubiner eller safir, altså noget, der er meget værdifuldt. Her har vi jo en Guds moder-ikon, som vi kalder det. Hun er Guds moder, fordi hun er frugtsommelig med Kristusbarnet. Og det kan vi se på de 3 stjerner, at hun bar barnet, Kristusbarnet. Før det hed hun Maria, men da hun bar barnet og sagde ja til budskabet fra Gabriel, at hun skulle føde Guds søn, så blev hun til Guds moder. Og det er en meget kendt ikon, som man har som foretrukket i Rusland. Hun har sin purpurfarvede dragt, som betyder også noget i ikonernes verden, nemlig den kongelige farve. Men det vigtige er Marias 3 stjerner. Den ene stjerne bag brystet her bag Jesus Kristus er som regel gemt. Men det betyder noget rent før undfangelse. Ren betyder her troende mod Gud. At hun tror på Gud i sit hjerte. Og det gør hun også under undfangelsen, på trods af, at hun har fået videre Gabriel, hvad det er, hun spærer på. Og også efter fødslen. Og det kan vi jo se, altså en triangel, hun har her, som også symboliserer treenigheden, Fader, Søn og Helligånden. Så bærer hun det gyldne barn, det kan vi jo se
Jesus Kristus, som er helt gylden, som her er også næstekærligheden, og Guds søn, det gyldne. Det lille ømme kindkys, som de har, gør, at den hedder ømhedens Guds moder, og symboliserer også, at de har en særlig forbindelse, en mystisk forbindelse. Vi kan se, at Kristus hånd her støtter Maria, selvom hun bærer Jesusbarnet, og selvom han er lille, så ser han jo meget stor ud, kan vi se, fordi han er født vis. Og samtidig støtter han Maria og holder rundt om hendes nakke. Der er jo meget, hun skal gennemgå i det her mysterium mellem Maria og Jesus, og den vej, som Jesus skal leve. Vi kan så se, her står der Jesus Kristus, Pantokrator, og herop Maria, Guds moder. Og det er billedsprog. Der er ikke så mange bogstaver på ikonerne, og det var, fordi de blev lavet for analfabeter i sin tid. Men de vigtige bogstaver er meget nødvendige at have på ikonerne. Her der kan vi for eksempel se en opstandelsesikon. Den er opstandende, fordi her kan vi læse Pantokrator, verdens frelser. Det fortæller os, og det kan vi også se, at Jesus Kristus sidder på en tronstol. Det vil sige, den opstand af Kristus, han sidder oppe i himlen ved siden af Guds fader, som jo aldrig må afbildes i ikonernes verden. Højst med, kan vi se nogle gange, en finger, der kommer ind foran, altså en Guds finger. Men her ser vi igen Jesus sidde som konge i himlen og er verdens frelseren. Og hernede har han sine fødder på en lille pude, og som symboliserer det er kyssefoden. Så hvis man tager kontakt til ikonen, så er det her, man kysser Kristus fødder. Altså man lægger sig for fødderne af Kristus. Her har vi så den ikon, vi kalder forklarelsen på bjerget, eller transfigurationen, som den også hedder. Transfiguration betyder en transformation eller en forklaring, en opstandelse. Og heroppe kan vi jo se, at Jesus står på Taborbjerget, og man kan læse om det i Matteus evangeliet, og Jesus står på Taborbjerget, og har taget sine 3 disciple med ud, Peter, John og Johannes. Og her sker der altså en større forklaring, efter Jesus har lært os at bede, og vi har fået fadervor. Heroppe på bjerget, der møder han i tilsynekomsten Elias, som kommer frem, og her står Moses med Mosesloven. Og der foregår altså en forbindelse mellem de 3 i den her oplysning. Vi kan næsten se, at der er sådan en stjerne bag Kristus, at han stråler som en sol. Og bag ved solen, herinde bagved, alt det her lys, der er herinde bagved, der kan vi se, at der kommer mere og mere mørke inde bagved, som egentlig betyder det sorte univers, eller den guddommelige dimension. Så kan vi også se, at når der sker store ting, når Gud griber ind, ser vi jo de her store krakleringer i bjergene, hvor lyset også kommer ud, og der er sorte huller, som vi også i ikonernes verden kalder unum mysterica, altså det mystiske mørke, hvor vi kan søge Gud. Og ud af de huller, eller revner, kunne vi også kalde det nok rettere, kommer akacietræet og springer ud, som er kundskabens træ fra paradisets have. Og i historien, der tog Eva akaciefrø med ud og lagde i Adams øje, da han døde, og ud af det sprang den nye bevidsthed. Og Adam betyder jo også det nye menneske. Og det vil vi ofte se, for eksempel også i korsfæstelsesikonen. Under korset, der revner jorden også og slår krakleringer, og dernede ligger der et kranie, som er Adams hjerneskal, med 2 akacietræer i, og ud af det sprang korset, altså træet, som Jesus Kristus blev korsfæstet på. Så det er en helt symbolik, at der er en vej mellem Adam og Eva og til nye Kristus og Maria, som man siger er ligesom det nye udtryk af Adam og Eva, og den forbindelse, der var tilbage til menneskets skabelse. Her har vi så et andet motiv i Bibelen, som de fleste mennesker nok er mest kendt med, fordi det er det, vi kalder Kristi fødsel, altså juleikonen. Og det er vi i hvert fald mest sådan kendt med her i Danmark, fordi vi fejrer juleaften. Og her der kan vi jo se, at Maria sidder med Jesusbarnet, som er svøbt i et hvidt klæde. Og det er ikke fordi, han sådan er pakket ind, så han ikke må røre arme og ben. Det symboliserer hans ligklæde. Jesus har det hvide tøj på. Det er, når der sker de store ting, så lyser han hvidt af renhed, og lyset og solen skinner ud igennem ham gyldent.
Han ligger også i en kiste. Det er en stor forskel mellem det, vi er vant til at se. Der er vi vant til at se, at han ligger i en krybe. Men han ligger i en kiste, som også fortæller os allerede nu, at der er et mysterium på vej ved fødslen. Altså, at han også skal dø og genopstå. Altså, at vi har det evige liv. Så ser vi det igen, det sødt kyssende, at Maria og Jesus har den her mystiske forbindelse. Og det er selvfølgelig også noget meget ofte kvinder forbinder sig med, fordi man kysser sin baby. Vi ser også Gabriel, som kommer her, som jo var bebudelsens engel. Igen ser vi akacietræet træde frem her af ikonen, Una Mystica. Altså, der sker noget meget stort. Og vi har Bethlehemstjernen. Så har vi 2 dyr, og det er der mange, der tit spørger mig om, hvorfor er der egentlig et okse og et æsel? Men de symboliserer også noget i ikonernes verden. Æslet her symboliserer, at Kristus skulle ride ind i Jerusalem på et æsel, og oksen her symboliserer styrke. Altså Guds kraft tager bolig i mennesket nu. Så kan vi også se, at Maria ligger i den her store røde pude, eller mandola, som det hedder i ikonernes verden, som indikerer hendes udstråling, men også hendes kærlighed til menneskeligheden. Derfor har hun også den røde klædning på, og indvendigt er hun blå, det vil sige hengiven ind mod Gud. Det ser vi jo senere hen herover i ikonerne, at Kristus er modsat i sine farver, hvor han er blå i sin kappe, altså hengiven til menneskeligheden, og rød, passioneret i den her dybe røde farve, passioneret sit liv ind mod Gud. Ja, der kan vi så se den ikon, som jeg før lige sad og malede over ved stafeliet, som en færdig ikon. Og der kan vi jo se, at korset er kommet med på, og de 3 bogstaver, der fortæller os, at jeg er væren, jeg er guddommelig, jeg er det. Det har den samme symbolik. Og der står også Pantokrator, verdensfrelseren. Og her udenom, der har vi så den uophørlige bøn, Herre Jesus Kristus, forbarm dig over mig. Eller Kyrie eleison, Christi eleison, som det hedder på græsk, som står her. Og det er det, som vi tager kontakt til, når vi nu sætter os foran i bøn og forbinder os med ikonen. Hvad er det, du tror, der får moderne mennesker til at male ikoner i dag? Altså, ligesom dig selv jo. Ja, jeg tror, og ud af det, jeg også har hørt, mange har fortalt mig undervejs, det er, at det her det går langsomt at bygge en ikon op. Det er noget af det allerførste, du vil opdage, når du skal skrive en ikon, som vi også kalder det, male en ikon. Det er allerførst, så skal vi have fat i træet, og det er ikke bare sådan at finde en træplade, der holder, som ikke bøjer. Og det kan tage lang tid at forberede en træplade. I gamle dage gik man ud og fældede træet, og så skulle det tørre i 10 år, inden du havde den rigtige træplade. Sådan gør vi ikke mere. Men så skulle du også lægge 10 lag eller 12 lag gesso. Og gesso består af harlim og kridtgrund, som skal blandes op og koges på en bestemt måde, eller varmes op. Det skal lægges på over 3 dage eller 6 dage, og allerede der er vi jo nede i tempo. Og det er i sig selv en meditativ proces. Og efter det begynder du at lægge guldet. Det tager cirka også en dag, for det skal tørre, det der skal under guldet. Og så skal du trække din ikon op, som skal lægges fra mørket helt op til højlyset. Så det i sig selv er en langsomlig proces, som mange mennesker godt kan lide ved at komme ned i tempo og opdager, at det er meditativt for dem, eller det er der bønspraksisen tager plads for dem. Og det er sådan, at en ikon skal males på en bestemt måde, eller laves på en bestemt måde. Og det ved jeg, at du har været med til at skrive en bog om. Ja, det er rigtigt. Vi har skrevet en bog, som hedder At skrive en ikon, og vi var 6 kvinder, der lavede den sammen, som på forskellige måder har undervist i ikonmaling i Danmark. Og vi satte os så sammen for at lave den her bog om vores fælles erfaringer, men med stor udgangspunkt i fader Gregorius' undervisning. Og der kan man jo så se inde i bogen, som er også en fin billedbog om masser af forskellige ikoner, hvordan man bygger en ikon op, som fra dybet, som vi kan se her, og går længere og længere op til lyset som vi kalder højlyset i ikonen. Så det er også en arbejdsbog, som vi har lavet, så folk, der har været på et kurs 2, måske kan sidde derhjemme og arbejde lidt videre i den her gudstjeneste, det er at skrive en ikon. Og nu siger du været på kurset, for du har en ikonskole også. Ja, jeg har lavet en ikonskole for nogle år tilbage, fordi jeg begyndte at afholde mange ikonkurser. Og på de her kurser, der lærer man så at forbinde bøn, altså Jesus bøn, med det at skrive en ikon eller male en ikon. Kan alle male ikoner?
Ja, det vil jeg mene, at man kan, fordi det jo egentlig ikke kræver, at man er kunstner. Det kræver, det er, at man kan stille sig selv til rådighed. Det vil sige, stille sig lidt uden for døren, som vi siger, ikke kroppen og sjælen, men alt egoet og præstationsangsten. Hvis man kan sætte det lidt uden for døren, og så lade sig føre afsted af den, som nu skal hjælpe dig, det er jo så læreren eller ikonografen, som skal vise vej, hvordan du gør, og så skal du følge det fuldstændig lydigt og i en perfektionisme også. Og hvis du kan være lydig, og det er jo rigtig svært for moderne mennesker, og jeg har da også set folk sådan falde på knæ og grædende gå ud af døren og komme tilbage igen selvfølgelig, fordi de ikke kunne føre den her pensel og få lavet den her lige streg. Det er ikke så nemt for vores vestlige ego at opdage, at vi kan så meget, men vi kan ikke høre, vi kan ikke se, og vi kan ikke lytte med hjertet og gøre det, der bliver sagt. Og derfor kan man sige, at der kan sagtens komme en ikon ud af et menneske, som maler første gang, og så udstråler den rigtig meget. Så derfor siger jeg, at alle mennesker kan male en ikon. Skaber du selv nye ikonmotiver? Nej, det gør man ikke som ikonograf. Der maler vi ikonerne, som de er lavet helt tilbage fra Lukas tid, som var disciple af Jesus, og som ifølge legenderne var den, der malede de første billeder af Jomfru Maria og Jesus, både som lille, men også som voksen. Og de billeder er så det, vi gentager, ligesom en komponist gentager lydene og musikken, så gentager vi det, som blev malet helt tilbage for snart 2000 år siden. Hvad bruger man alle de nye ikoner til, som der bliver malet? De forgår jo dels ikonerne. Der er også blevet ødelagt rigtig mange ikoner under tiden. Mange mennesker vil gerne have mere end én ikon deres hjem for det første. Og hvis du kommer til den ortodokse verden, altså i Rusland eller Grækenland eller Østeuropa, så vil du jo se, at mange hjem har masser af ikoner stående, og kirkerne er fyldt op af ikoner. Så der er et behov for det, og at vi maler nye ikoner op. Og ikon betyder et helligt billede. Det guddommelige håndværk er et forsøg på at holde det, vi kalder den uophørlige bøn i kontakt eller i forbindelse med den tid, hvor den kom fra, nemlig helt tilbage fra, da Jesus levede. Og den åbenbaring, at det er Guds søn, altså det kalder man jo Kristusbevidstheden. Og det er det lys og det vindue ind til Gud, som vi formidler igennem ikonen. Guldet på ikonen her symboliserer Guds uskabte lys, altså det gyldne. Når vi ser lyset fra Gud komme ind, så kalder vi det gyldne, ligesom den gyldne middelvej, eller den gyldne by, eller det gyldne land, den gyldne tid. Jeg troede kun, det var glorien, der skulle være guld. Ja, altså det er det jo også fortrinsvis, men tit, når du kun ser, at der er guld i glorien, så er det fordi, der ikke har været så mange penge. Så vil du male guldgrunden, det gyldne, med en farve i stedet for. Nu hører det jo til blandt andet den græsk-katolske tradition med have-ikoner. Ja. Hvordan kommer du ind her? Ja, altså det er jo rigtigt, at de har bevaret ikonerne, men de har også været med til at destruere dem igennem den historiens tid og tage igennem de forskellige billedforbud og så videre, der har været. Så man kan sige, at ikonerne, sådan som jeg ser det, og mange andre ser det, de stammer jo før kirkerne, før den ortodokse kirke, men også før den protestantiske og den katolske kirke. Den katolske kirke har jo også ikoner inde i deres billeddannelse og i deres kirker, og har masser af ikonografer. Så jeg ser sådan på det, at det går bag om kirkerne i virkeligheden. Det går tilbage til Lukas, som startede med at male, og som var tilhænger af det, Jesus talte om. Det nye testamente, altså den nye tid, der skulle komme, og det nye lov om næstekærlighed. Jeg kender bedst ikoner fra Rusland og Grækenland. Jamen det gør de fleste. Altså min baggrund er, at jeg maler de græske motiver, fordi at min lærer kommer fra Athos, som sagt, fra Gregorius. Og hvad er Athos? Athos, det er en munkesamfund, der ligger i det græske øhav, hvor kun mænd må leve og dyrke åndslivet. Og det, de er kendt for, er deres Jesusbøn, som er uophørlig, og det er det, de praktiserer. Så det, jeg lærer fra min lærer, er selvfølgelig den gamle tradition på Athos, hvordan man har malet ikoner derfra. Så man kan sige, at jeg kommer fra den græske tradition. Og jeg ved, at du også maler ikoner til et kloster i Grækenland. Er det kloster?
Ja, altså, jeg har fået bestillinger gennem min underviser, Fader Gregorius, og de ikoner er så blevet sendt til Athos, og videre fra Athos ud på udstillinger rundt omkring på jorden. Og lige nu ved jeg, at der i hvert fald er en, der hænger i et kloster nede i Østrig, og det er jo selvfølgelig meget specielt at pludselig være en, der sidder og maler ikoner i Allerød, og så kommer de rundt omkring på jorden forskellige steder. Ja, hvordan føles det? Altså, det er jo både en ære, kunne man sige, og samtidig, hver gang det sådan popper lidt op ind i mig, jeg bliver meget stolt, så er jeg jo nødt til ligesom at dæmpe mig igen, fordi det er jo en del af vejen, at der ikke er noget ego i forbindelse med at male ikoner. Og derfor så er ikonerne heller ikke signeret, og det er mine ikoner heller ikke, så man kan sige, de er navnløse. Det, der er vigtigt, det er, at når man maler ikoner af vejen, det er, at vi stiller os til rådighed, som det hedder. Vi er tjener. Det er en gudstjeneste, og vi ejer ikke ikonerne, og vi giver dem videre. Og der kommer selvfølgelig altid det her ind i den materielle verden, at hvad så med pengene? Og munke og nonner tager jo også penge for deres ikoner, fordi de er nødt til for at få klosterne til at hænge sammen. Og det er jeg jo også lidt nødt til. Så det er mange ting, der sådan går. Men jeg sørger for at følge traditionen, at ikke sætte navn på. Så jeg ved ikke rigtig, hvor de ender henne altid. Hvorfor tror du, at mange danskere føler sig draget af ikoner, som jo ikke hører til vores kristne tradition? Altså jeg tror, der er mange veje ind i det. Dels er der rigtig mange danskere, der har rejst til Grækenland og Tyrkiet og Rusland og har mødt ikonerne og den enorme skønhed, der stråler, når de går ind i kirkerne og ser ikonerne og bliver draget mod det vindue. Måske skønheden i første omgang, eller det usædvanlige ved ikoner, det er det omvendte perspektiv, at ikonen kommer til dig. Det er faktisk ikke omvendt, at du skal komme til det, der er bag ved ikonen. Det kommer til dig og drager dig. Og det tror jeg, mange mennesker har været fascineret af på forskellige måder åndeligt, når de er kommet hjem. Der er også nogen, der synes selvfølgelig, de er meget uhyggelige at se på. Det hører jeg da også om, og bliver sådan lidt skræmt og frygtindgydende, synes de. Måske er billedet noget, som går mere til hjertet og følelserne. Og det tror jeg virkelig betyder noget for det moderne menneske, som får så meget ind i intellektet, at der pludselig er noget, der taler til hjertet. Fordi når ikonerne bliver dannet, det skulle de i hvert fald ifølge tradition, så bliver de dannet ud fra Jesusbøn, altså fra et indre åndsliv. Jesusbøn betyder Herre Jesus Kristus, forbarm dig over mig. Så når du sidder og maler dine ikoner, sætter du dig selv udenfor, eller hvordan? Ja, det er en del af praksis, så det er ikke bare et kunstmaleri. Altså det kræver, at du tømmer sindet først og fremmest. Jeg sidder for eksempel og tænker på, hvad jeg skal lave til aftensmad i dag. Eller hvem der nu lige har været op og skændes med hinanden eller sådan et eller andet. Mens du sidder og har dit ikonmaleri i gang, så har du hele tiden guldet som baggrund for dit hjerte og dit øje. Og det er jo også vigtigt for den, som sidder og maler. Som tidligere nævnt er disse optagelser med Charlotte Webenaar Petersen fra Marmorkirken, da hun udstillede oppe i den hvide rundgang ved kuplen. Hvis du vil vide mere om ikoner og ikonmaleri, kan du gå ind på Charlotte Webenaars hjemmeside, som er www.ikonskole.dk.